Altid frit vand. En pose for en 50'er, 3 for 100 og 5 lodder. Har du ikke 30 kroner mere? Det er klogere at købe poser. Køb man poser, vinder en af de små. 3 for 100. Og det er rav, rustet, ligegyldigt, hvad der står på løgtingen nummer, så er det frit vand. For de hvide lodder er altid frit vand. Og så er det ud med stængerne, op på gulvet, kom så. Så gik hun. Helena? Der er du sikker på at vinde, og det mindste du vinder, det er sådan en stor en. Hver et.